Ja, det er ikke fordi, at jeg mener, at man kan lære at dreje særlig godt af video. Men jeg vil lige prøve at vise, hvordan jeg laver en syltekrukke. Men det, jeg vil hæfte mig mest ved, det er mere måderne eller attityderne omkring drejningen, og ikke så meget omkring det enkelte greb. Det jeg tit sammenligner drejning med, det er Tai Chi. Når man ser det i parkerne i Beijing med de der meget bløde bevægelser, og så tænker man, at det er super blødt. Men hvis du prøver at stoppe en Tai Chi-udøver i midten af en bevægelse, så vil du opdage, at armen er faktisk hård som stål. Så det gælder om bløde bevægelser, fleksible bevægelser, men helt bestemte bevægelser. Og når man drejer, så skal man sidde med armene ind til kroppen, så man har styr på det, og ikke sidde og flagre med den herude. Men lad os se, hvordan det ser ud. Første gælder om det er at få leret som træer. Tryk nogle leder ind mod mig selv. Og hold styr på toppen. Nu er det en film, som lige har blevet lidt hård i det, kan jeg mærke. Ellers så tager det ikke selv lang tid. Og læg mærke til hænderne alkoholen ind til kroppen. Og man kan også bruge hele kroppen til at rykke leret med. Og det man også skal huske med de der rolige bevægelser, det er, at man skal gå til og fra leret langsomt. Hvis jeg nu slipper hurtigt her, så kommer du ud af center. Men så skal leret ellers bare hules ud og lave en bund i. Og her er det vigtigt, at man får komprimeret bunden rigtig godt. Og der findes mange måder at lave sådan en bund her. Nu har jeg sådan lidt vandskabt tommelfinger, som er vel egnet til at gøre det på min måde. Ellers så bruger man en flad hånd og trækker ud med den, og så støtter udviklingen. Nogle bruger fingerspidserne og trækker ud med, der er bare på fornemmelsen, at man ikke får komprimeret leret nok. Skubber lige leret lidt tilbage. Og jeg har lavet bunden lidt større, end den skal være, fordi så får jeg mere defineret bundkant. Og trækker leret op mellem tommen og pegefingeren her. Støtter leret udenpå. Når man kommer op med leret, så kan det nogle gange godt stå og bølge noget. Så gælder det om at få rettet kanten af. Så fat om lerkanten, lersiderne med tommel pegefinger, og så den anden pegefinger ovenpå. Komprimere kanten. Nu vil lige have en omslagen kant på her. Og en anden ting, der også er vigtigt, når man trækker leret op, det er at gøre det også rimelig jævn bevægelse, der svarer til omdrejningerne på skiven her. Hvis jeg nu trækker meget hurtigt op, så vil jeg få sådan en grov spiral, hvor der ikke er leret uforarbejdet indimellem. Det gælder om det at få lavet sådan nogle fint sammenhængende spiral. Det er det samme, altså de spor, jeg sætter i leret her. Lige her. Trukket op anden gang her. Så trykket leret ned fra bunden. Godt op.
ligesom få lavet formen på gruppen. Det er også altid nyttigt, at man holder sit ler så meget indad som muligt, og trækker det først ud senere. Får lige et par rider her. Og så er det også meget nyttigt, at man får stukket bundkanten rigtig godt af. Det gør det meget nemmere at beskikke på den senere. Så er der overskydende slikker af. Skåret af med en skæretråd. Så er fingrene af. Og så er vi der.